Du kan godt antage, at jeg ved noget. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Det var da besynderligt. Det er som om, det kom ned fra din taske. Jeg tror snart, det var din taske. Optager du mig? En... Om jeg optager dig? Optager du vores samtale? Nej. Hmm. Det var i hvert fald ikke en optager, jeg har på vil mig. Du se... Vil du se min mobiltelefon? Det er ikke en optager, jeg har placeret noget sted i nærheden af det jeg her bord. Jeg optager ikke noget som helst. Det må du ikke tro. Jamen, hvad snakker du om? Sidder du og optager vores samtale? Nej, det er da hvad Gud jeg ikke gør. Må jeg se din telefon? Jeg har ingen telefon. Du har en telefon? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ingen telefon. Jeg bruger mønttelefon. Det tror jeg ikke på. Det er rigtigt. Hvorfor vil du ikke indrømme, du har en telefon? Hvad fanden sker der her? Hvad snakker du om, Torben? Du er paranoid. Har du taget stoffer? Jeg skal have 9.300 kroner lige nu. Jeg har dem ikke på mig. Du har dem om i din nakkefold. 100, 200, 300, 400, og så en 500 mand, så er vi på 900, så en 500 mand mere, så er vi på 1400, så er vi på 1900, så 200, 2100, en tusse, 3100, så er vi en tusse mere, 4100, 200, 4300, 200 mere, 4500, en 500 mand, så er vi på 5000, en tusse, 6, en tusse, 7, en tusse, 8, 100 kroner. Så er vi på 81, 82, 8300, så er en 200 mand 8500, så er en 100 mand mere, 8600, en 50'er, 8650, 8600, en 50'er mere, 8600, 8700. Er vi enige? Er du med? Ja. Så tager ja. Jeg 200 fra igen, så lægger jeg 100 mere, ja. Så tager jeg 50'eren fra og bytter den til en 500 kroner. Og så tager jeg den over. Jo. Følg nu med, Torben. Ja. Så tager jeg 500 kroner tilbage. Så her, så får du i stedet for 10 50'er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der er 10 50'er i stedet for den 500 kroner sæt. Så tager jeg 1000 kroner sæt tilbage og giver dig 2 500 kroner sæt i stedet for. Og så 100 kroner mere. En 50'er mere. Så er vi på 9000. Så en 50'er mere. Så er vi på 9050. Nu tager jeg 200 kroner sæt og giver dig 2000 kroner i stedet for. Og så bytter jeg den ud til 10 200 kroner sæt. Tilbage og tilbage får du 9. Og så får du 200 kroner i mønter. Værsgo. 9,9300. Okay. Du behøver ikke at tælle dem. Vi har lige talt dem. Hvis det viser sig, at du har optaget det her, Kirsten Birke, så lover jeg ikke for følgerne. Du er godt klar over, at det gør man ikke. Hvad gør man ikke? Man optager ikke en privat samtale over en sportskage. Hvad skulle jeg have været herinde for en time siden og lægge et optagudstyr under det her bord bare for at se? Du behøver ikke at kigge, Tom. Der er jeg ikke noget at se. Og lægge det her for at finde et eller andet snask på dig, Tom. Hvorfor begynder du at sidde og snakke om optagudstyr lige pludselig? Hvorfor gør du? Nej, du. Hvorfor vil du være hæftet ved det? Jeg siger, at der er ikke nogen, der optager. Så har du modtaget 9.300 kroner fra min hånd for at lave en wikiside. Ja. Og det håber jeg ikke, at du har på et eller andet bånd. Hvorfor ikke? Har du tænkt dig at snyde mig?